min Nintendo med? Ja, det har du ikke gjort. Ja. Vi leder efter Pokémon Center. Jeg tror, vi har fundet det. Vi har også fundet noget springvand, ser det ud til. Det her, det er en kæmpe bygning på 60 etager. En bygning på 60 etager, ja. Ja, der er springvand dernede. Som har et kæmpe stort Pokémon Center. Akvarium på 10. etage. Og mange mennesker. Nå, vi går i Pokémon Center. Vi har fundet det sammen med 1000 andre turister. Det kan være svært. Ja, det kan være, du finder anden. Tag en til at starte med, ikke også? Han er noget ved nu. Det er kun Pokémon. Der er mange ting, ja. Og Pokémon Hat. Pokémon Pikachu til Lærk og Pikachu Pop. Flere dukker. Det er pænt crazy. Og masser af mennesker. Tonsvis af mennesker. Og ham der. Vi skal finde noget at spise, tror jeg. Sulten. Så er vi i betalingskøen. Vi er i køen. Ja. Til at betale. Ja. For dine ting. Ja. Der har de åbent 13 kasser åbne. De har også udvidet. Hvornår må jeg gerne åbne det der pang? Når vi finder et sted at sidde nu. I Game Corner. Tag et billede med Pikachu. Ja. Så det behøver vi ikke. Vi kører for at tage et billede med Pikachu. For Pikachu er der inde et eller andet sted. Vi springer over. I samme bygning i Sunshine City, hvor vi har Pokémon Center og et stort akvarium, der er der også Namjia Town. Den hurtige vil nok lagt mærke til Namco-logoet. Det er en Namco Theme Park indendørs her på 3. sal. Tror jeg. Nej. 2. sal. Der må vi lave en episode fra en anden gang. Vi har været herinde. Vi har været herinde et par gange. Det er sådan set meget underholdende. Det er nok mest for op til en 10, 11, 12 år. Odyssey. Ja? Mario Odyssey. Der er Snoopy, ja. Der er en Lighters butik. Rilla Kuma butik. Rilla Kuma er også en karakter, som er populær. Det er jo godt at samle de ting her, hvor der i forvejen kommer en milliard børn. Nå, vi skal ud og finde noget mad et eller andet sted. Vi er sultne nu. Sushi! Hvad skal vi spise? Sushi! Har du med, hvad skal vi spise? Coco! Har du med? Sushi! Ja, jeg tror, det er 3-3, der siger sushi. Fandt et sushi sted. Tristan er ved at skrive os på. Man skriver sig på, og så sætter man sig ned og venter. Det skriver vi, at vi er 3 personer. Hvad skal du have, har du med? Den der. Okay. Det er til børn, det der. Det er også, du siger, det er til børn, men det er vel ikke øl til børn, eller hvad? Det står kun på en bil, det er for børnebil. Står det?
Er det rigtigt? Ja. Vil du have mobil? Nå, lad ud. Prøv det i Danmark. Hvad? Jeg siger, prøv det i Danmark. Det er nummer, vores brugnummer. Har du bestilt en masse mad? Mens vi venter på maden, så åbner Tristan sin Pokémon-kort. De to kort, jeg fik. To pakker. Det er helt normalt. Hvad så, Hanuma? Hanuma, du ved. Vi lavede lige en lille fejl med en af bestillingerne. Vi skulle have haft tre ruller. Hanuma, så meget der er. Ja, jeg skal nok tage den til dig lige om lidt. Fire, vi skulle have fire ruller, men vi fik fire pakker i stedet. Men der må ikke, det forsvinder. Nu er vi færdige med sushi, og det var dejligt. Og det var billigt. Og det var god. Det kostede cirka 300 kroner for os tre. Så er vi færdige i Sunshine 60. Nu skal vi forsøge at komme hjem. Det er også en mission. Gamecenter. Sega. Det er den bygning, vi lige var oppe i, der ligger helt. The movie of banana. Så er vi færdige, og det tog 3,5 time. 3,5 time for Pokémon Center. Pokémon Center og hvad var det mere? Sushi. Dessert, is. Og bare været en rundt ind i bygningen. Det var samme bygning. Sådan er en 60.